Xiao Xing var en god og flittig dreng. Hver dag gik han ud for at skære græs, og det græs solgte han på markedet. De få penge, han fik for det, gav han til sin mor, så de havde penge til at købe bare lidt mad for. Et år så kom der slet ikke noget regn, og alt græs det visnede. Men Xiao Xing, han kendte et sted, hvor der stadigvæk var grønt græs. Og der gik han hen og skar og gik på markedet og solgte det. Og da han kom tilbage næste dag, så kunne man slet ikke se, at han havde været der. En dag så besluttede han sig for, at han ville grave et lille stykke af det her græs op og plante hjemme ved deres hus. Og da han gravede, så fandt han en smuk perle. Perlen tog han med hjem til sin mor, og hun lagde den i krukken, hvor der normalt var ris. Og han plantede græsset bag ved huset. Næste morgen var græsset visnet. Men krukken, hvor perlen lå i, var helt fyldt med ris. Og så forstod de begge to, at den her perle, den var noget helt specielt. Og ja, så krukken med ris blev ved med at være fyldt. Og det hjalp alle de andre i landsbyen, så der var ikke nogen, der behøvede at sulte. Men der var nogen, der var lidt misundelige på, at det var Xiao Sheng og hans mor, der havde den perle. Og da Xiao Sheng fandt ud af det, så slugte han perlen, fordi han ville ikke have, at de skulle have den. Og så begyndte at brænde helt forfærdeligt i hans mave. Og han blev så tørstig, så han løb ned til floden, og han drak, og han drak, og han drak, og han drak, lige indtil der ikke var mere vand i floden. Og så blev han forvandlet til en drage. Og den drage fløj op i luften og spyede vand, så det begyndte at regne. Xiao Xing, eller dragen, som han nu var blevet, begyndte at svømme tilbage mod havet. Men tit så vendte han sit dragehoved og kiggede for at se tilbage på hans hjem. Og når han gjorde det, så støtte han ind i flodbredden. Så hele vejen langs floden ud til havet er der aftryk af Xiao Xing. Tak fordi du lyttede.